Dann, du musst das Mikro nehmen. Europa befinder sig midt i en økonomisk krise. Flere lande har været på randen af decideret økonomisk sammenbrud. Arbejdsløsheden er alarmerende høj, væksten er bekymrende lav. I sådan en tid er der behov for, at EU leverer konkrete resultater. I sådan en tid er der behov for, at medlemslandene står sammen om at skabe fremgang og optimisme. Det er selvsagt ikke nogen nem opgave, men det er en vigtig opgave, og det er en opgave, som det danske formandskab har løst med succes. Betyder det, at man har reddet verden? Betyder det, at krisen er afblæst, og at Europa nu er fuldt tilbage på sporet? Nej, selvfølgelig betyder det ikke det, men det betyder, at i de forgangne 6 måneder under dansk ledelse er der truffet beslutninger, der er store skridt i den rigtige retning. Under overskrifterne et ansvarligt Europa, et dynamisk Europa, et grønt Europa og et sikkert Europa har det danske formandskab leveret konkrete resultater, politiske aftaler og kompromiser, som har direkte betydning for alle europæere. Med over 20.000 millioner arbejdsløse i EU, med en ungdomsarbejdsløshed, der er eksploderet, og med masser af grunde til mismod, er det specielt de mange vækstinitiativer, som imponerer. Senest selvfølgelig den europæiske vækstpagt, en pagt, der vil skabe 10.000'vis af jobs, en pagt, som vil sætte gang i hjulene, men som vil gøre det på en måde, så det ikke går ud over ansvarligheden og behovet for økonomisk konsolidering. Af andre konkrete resultater springer også energieffektivitetsdirektivet i øjnene. Her vil jeg gøre med en lovgivning, som ikke bare er ambitiøs miljømæssigt. Det er den ubetinget. Faktisk er det den mest ambitiøse i verden af den type. Det er også en lovgivning, som vil skabe massevis af jobs, op imod 2 millioner frem mod 2020. Mere end 250 konkrete resultater er det blevet til. 250 beslutninger med betydning for europæiske borgere. Det kan EU være stolt af, det kan vi her i Europaparlamentet være stolte af, og det kan Ministerrådet, anført af det danske formandskab, med rette være meget stolt af. Tak. Το λόγο έχει τώρα ο συνάδελφος κύριος Jens Rohde για 1,5 λεπτό. Tak for det. Jeg synes også, der er grund til at ønske tillykke med et veludført formandskab. Jeg vil gerne i den forbindelse have lov til at bringe det over til vores dygtige embedsværk, men også til statsministerens europaminister, Nicolai Wammen, som har gjort et meget stort arbejde her i Europaparlamentet, som jeg tror